Hej og velkommen til Dansk Minecraft Tutorials. I dag der viser jeg hvordan man installerer en ny texture package til jeres Minecraft. Det gør i dag downloader MC Patcher. Jeg giver link i description til hvordan det ledes. Og hvis jeg downloader det, så åbner I det op. Så finder den automatisk selv jeres Minecraft, og så kan I så vælge at hvilken texture I så vil lægge ind. Nu er så downloader en her der hedder Photorealism, og den ligger bare i selve zip-filen. Der kan så sige den bare skal åbne derfor, så sige åben. Så kan jeg så vælge hvilken tile size. Normalt kan du vælge hvor stor den er, da du downloader de forskellige textures. Og så kan du normalt vælge tile size med hvor du så kan vælge hvilken størrelse du skal bruge. Men som at det er en 256 allerede, så fortæller den mig også at det skal være 256. Og så trykker jeg ellers bare patch, og så når det er færdigt, så åbner du bare Minecraft op, eller skal du altid trykke test. Og så kører der et lille vindue herovre i venstre side. Jeg vil ikke gøre det nu, fordi jeg allerede har installeret det. Men trykker du test, så viser den herovre, hvis der er nogle fejl. Så hvis jeg oplever fejl nu, så kan jeg bare skrive det i comments, så vil jeg se om jeg kan hjælpe dig med det. Hej.